Så hvordan var det den der tappeleg? Det var meget sjovt. Var noget underligt noget? Ja, det var meget underligt, da Victoria tappede sådan på mig. Hvad skete der så? Det var helt mærkeligt, og jeg blev helt sådan slappet af. Ej, hvor dejligt. Så det må hun godt gøre en anden gang? Ja. Så det ville være rart, hvis der var en, der kunne tappe på en gang imellem? Ja. Tak skal du have, Magnus.